Vores idé hedder Mit Museum. Mit Museum er en app med den twist, at appen skal have en personlig vinkel. Vi har en overordnet idé om, at museums- og kulturoplevelser generelt skal personliggøres, så den passer til den enkelte. Man skal være i stand til at kunne finde de emner og udstillinger, som der er særlig interessant for en. Samtidig skal oplevelsen gøres mere børnevenlige. Vores målgruppe har været familier med børn i alderen 5-15 år. Med det skal der forstås, at der har været fokus på at tilgodese deres behov, men appen vil kunne bruges af alle besøgende. Til formålet er vores app, som bruges under besøget. De besøgende kan enten bruge deres egne devices eller låne en, når de ankommer til museet. Med til device følger et headset til lyd. Hvis man er en gruppe og vil følges ad, kan man deles om én device og simpelthen bare have flere headsets med. Man laver et hurtigt login, som systemet husker til fremtidige besøg, eventuelt også via Facebook, hvor appen kan finde udstillinger, der passer til netop dig ud fra dine likes. Man giver data om alder, køn og andre ting. Når man så i fremtiden besøger udstillinger, der er en del af systemet, vil appen kunne trække på tidligere informationer og foreslå specifikke emner på udstillingen, der kunne være interessant for dig. Dette vil også kunne bruges til at foreslå steder, man kan besøge, når man er ude at rejse. Baseret på, hvad du kan lide, kan den foreslå steder i området, du kan besøge. Ideen er tænkt at skulle bruges på både landsplan, men også internationalt. Appen er også en integreret del af oplevelsen. Til de voksne bruges den primært til at finde rundt i udstillingen, men også til praktiske ting som hvor er toilettet eller caféen. Appen står også for at give information om udstillingen og genstande. Når man kommer tæt på en genstand, får man tekst eller voice-over stillet til rådighed. Dette vil være en basal viden om udstillingen. Hvis man så har lyst til at dykke dybere ned, kan man via appen høre eller læse mere om den udstillede genstand. Dette hjælper systemet til at finde ud af, hvad du kan lide. Hvis du beder om mere uddybende forklaring, betyder det, at det har din interesse. De samme sensorer, der giver dig information, når du kommer i nærheden af en genstand, vil også kunne bruges til at aktivere eventuelle bevægelige udstillinger eller tænde spotlight, sprøjte en duft ud i luften, eller hvad der nu ellers kan tænkes til at gøre udstillingen spændende. For målgruppen, de 5-15-årige, vil appen også være udstyret med en maskot, der hjælper til at gøre oplevelsen mere sjov. Det vil f.eks. ske gennem små lege og spil, der spilles ved de enkelte genstande. For de lidt ældre børn og voksne i målgruppen er det tænkt, at man skal kunne logge sig på Facebook under besøget. Man vil så kunne se, hvad vennerne har set og hvad de kunne lide på museet. Man vil også kunne like en udstilling, så det kan ses på ens Facebook-profil. På den måde får man også promoveret museet. Appen vil også kunne bruges til at gemme de udstillinger, man har syntes godt om, så man kan læse om dem igen senere. Dette kan fx tænkes at bruges af skoleelever, der researcher til en opgave.